Hej. Sikke en dejlig dag, det er i dag. Øj, hvor er champagne. Høj, der kommer rødvinen jo. Er det en vin? Ja, det er rødvin. Ja, det. Ja. Kan I vide, om der kommer flere lækkerier? Faktisk, jeg er faktisk en bad guy. Rødvin bad guy. Ja. Jeg skal nok ikke skade dig. Nej, det var godt. Jeg skader dig ikke. Der kommer en kronik. Jeg Givet vi får det guld. er faktisk også bad guy. Ja, bad guy. Dag. Og jeg tror faktisk også, kniven er bad guy. Men ham er jeg ikke. Ja. Det er jo. Vi skal love ikke skade. Vi skader det kun, hvis du ringer til politiet. Til politiet? Jamen. Ja, det er lige med dig. Ja. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Jeg henter den lige. Wait a bit. We have found gold. Galt gefunden. Ja, vi har fundet guld. Du er kommet sammen. Tablet? Hvad er det? Det er tabletten, kommer der kommer flyve der. Det er det smadret. Hvad mener du? Jeg er ikke smadret. Er du ikke smadret? Nej. Jeg tror, der er nogen, der har tagt mig før. Nå. Men det betyder ikke, at jeg er smadret. Nej, det er jeg. Nej, selvfølgelig ikke. Jeg er bare blevet ridset i kraften. Ja. Altså, skal jeg gå væk? Jeg kommer til at anmode, og du ellers har nogen klar for noget som helst, jo. Jeg går. Jeg bliver nødt til... Jeg bliver nødt... It seems like my system is failing. I'm gonna go. Alrighty then. Det er politiet. Kom her. Fint. Vi er nødt efter dig for 3 dage. I 3 dage. Det er vist. Nej! Hvad siger du? Ja. Nej, jeg er ikke mere krudt. Ja, ikke mere krudt. Jeg putter med en pistol ned. Ja. Jeg bliver nødt til lige at reload det. Så var vi genladet. Ja. Han genlader altså. Han genlader kanonen. Det giver et ordentligt brag. Hvis jeg altså kan finde ud af det. Jeg tror, det gun is jammed. Godt. Kanonen er gået i baglås. Det Oh no. nej. Den er kaput, ske. Nej. Really? Jo! Det er guld. Nej. Jeg er bare krudt. Jeg er bare krudt! Jeg går væk. Jeg må putte ham i fængsel. Ja. Hvis der er andre bad guys, så får de det treatment. Andre? Hej. Er du en bad guy? Ja, jeg er jo den gode jo. Er du en bad guy? Nej. Det er kun dig, der er bad guy. Du vil skyde alle sammen, fordi du er en bandit, altså. Jeg er politiet. Bad guy politi. Nej. Nej. Er du bad guy? Jeg har skudt nogen før. Det betyder, at du skal jeg putte ham i fængsel, eller skal jeg skyde ham? Jeg skal putte ham i fængsel.
Ja, det er helt forsvarsløs. Jeg er professionel og kommer ud af fængsel. Boing, boing. Nej. Det er altså en bedøvelsespistol. Iva er alt smart. For det. Nej. Videoen er slut.